Der er flere babyer. Det kan være, at de tager hovedet over. Ej, prøv lige at se den. Den kan skubbe til. Det er lidt ligesom Thomas, der smider tyskerne af båden, ikke? Ligesom Thomas skal der. Prøv at se babyen. Hvor er den her? Den her, der skal røre. Det skal ikke se. Nej, se den her. Ej, hvor er den streg. Prøv at se det der. Flodhest? Så lang tid den bare har levet der. Det er min Og det der, det tror jeg er en sting. Nej, det ligner altså en flod. Nå, den tager mig. Nå, hvor er den ondt. Jeg fatter ikke mit yndlingsdyr. Nej, det kunne godt tage den ihjel. He's trying to show them that he's bigger. He's bigger. But he will not do anything harmful. Jeg har taget 7 af den. Ja. Så er lige flodhest, før kommer ikke her, ikke? Jeg bliver ved med at jage de der væk. Det er vildt vandet ud. Jeg vil ikke have derhjemme. Det er ikke noget, den har fået op. Du behøver at ramme ved kiggerne. Det skal du da ikke være sikker på. Du har jo taget ved kiggerne. Bare den ikke gør det. Ej, det gør det. Se. Skal jeg altså flytte sig? Så flyt dig dog. Nej, hvis den gør noget. Jamen, den er jo stiv og stræk. Hvorfor flytter Den den ikke sig gør ikke? noget. Jeg tror, jeg ved lige, hvor han har dine fødder. De er meget følsomme, sådan nogle elefanter der. Nej, skridt til ham. Jeg tror, det er din mor. Nu kommer de op i vandet. Nu skal de op og hjælpe den. Kom nu. Det er ligesom en tv-udsendelse, det er bare i virkeligheden. Det er mærkeligt, at moren ikke kommer. Han kan da bare gå som vej. Will he kill it? No? He's just playing? Probably playing with it. Hvis han ville, Tine, så havde han kunne Trying to tyde get it out of his way. Den virkelig vil gøre noget. Så han stryger bare snablen hen over den. Den snabel kan jo løfte store træstammer. Why doesn't the mother defend the kid? Well, the mother has nothing to do because the elephant is bigger than her. Okay. It's a matter of respect. Løb nu. Der er noget, der bliver så på nogle andre. Der er sådan en citron over der. Run away. Tag billeder. Også flodhesten. Så løb dog ud i vandet, ja. There is the mother. Overhovedet vandet i hvert fald. Jo, den er der. Den ligger op på folkets ryg. Ja, det er ude i vandet. Den er der. Ej, mor, red den nu. Det overlever den, det der. Er den sur, den er? Den ligger der. Den ligger inde i den fik. Ja. Den ligger inde med bænken. Jo, den er ikke død. Den ligger stadigvæk. Nej, nej. Nej, det er den ikke overlevet. Den er i Den vandet. ikke flytter sig, den er da for dum. Den er ude på at tage Den er ude. Den er væk fra rækkevidde. Den er klar. Den er svømmer lige foran. Jo, så De det går på bunden af vandet. Den kan der svømme. De går på bunden af vandet. Elefant kæmpe. Han tror ikke, den vil, men han ved det jo. Okay, så man er. Du den bare I tæt på think båden. only because I'll continue. Kan de svømme i vandet? Ja. Then let it not get too close, huh? So we make it angry? I'll continue. Ja. Det er også to gange.
Nej, den er under vandet. Nej, den er der. Den kommer op igen nu. Der er en happy ending. Nothing happens. Vi ved ikke, hvor meget den kommer afsted. Det er bare et barn. Det skal skære. Nej, den er ikke. Se, nu kigger den op igen. Ikke under vand, du ved du, når man får... brug for en sygeplejerske. Sikke en oplevelse. Sikkert.